Jamen, Regitze. Du skal være stille. Ja. Nå, Regitze. Hvor er du vokset op henne? Hvor kommer du fra? Jamen, jeg er født i Haslev, og boede på børnehjem de første 6 måneder af mit liv, i Slagelse, og blev adopteret af en sød familie i Vanget. Så jeg er vokset op i Vanget, men født i Haslev. Mm. Og hvordan, jeg ved lidt om, hvad du laver til daglig. Kan du prøve at fortælle, hvordan du kom i gang med det? Jamen, altså, jeg har jo for det første verdens fedeste arbejde, og jeg kom i gang med det, fordi at jeg mere eller mindre ved et uheld endte ud i at arbejde på en døgnbehandlingsinstitution for unge psykisk syge. Før det der arbejdede jeg med hjemløse og prostituerede, og troede egentlig, det var det, jeg skulle resten af mit arbejdsliv. Men så kom jeg op på den her døgninstitution, hvor jeg havde fået et vikararbejde, som jeg slet ikke gad at have. Indtil at der kom en fyr ud på 120 kilo, ordentlig høj, skizofren dreng, som sagde til mig, hvad er det, fregner eller leverpletter, du har i hovedet? Så var jeg solgt. Så tænkte jeg, det er den fedeste målgruppe i verden. Altså. Så stoppede jeg der, og så blev jeg spurgt, om jeg ikke ville være med til at starte mit nuværende job op. Så der har jeg været i de 9 år, det har eksisteret. Og det er psykisk syge børn og unge, hvor vi behandler dem ude i hjemmet. Så i stedet for det på en institution, så forebygger vi og laver alt behandlingen i hjemmet, eller gademiljøerne, eller på skoler, eller hvor end de befinder sig. Du nævnte kort, før du gik i gang med det, arbejdede du med hjemløse og Ja. prostituerede. Kan du kort fortælle, hvad det Jamen, det var har for et jeg arbejde? altid gjort, da jeg var 19 år, startede som frivillig på Reden. Og så har jeg bare været i hjemløsehuset og havde nogle år på sådan et herberg for hjemløse migranter. Primært afrikanere og rumænere. Så jeg kunne lære rumænsk, det var meget fedt. Så jeg har altid været i de miljøer der, med de her skæve eksistenser, og jeg gør det stadig lidt på frivillig basis. Jeg har jo stadig nogle kontakter til nogle af de hjemløse, som jeg har haft med at gøre tidligere. Ikke? Jeg ved jo, hvor de holder til. Hvordan tror du, at du bliver draget til det, til at begynde med? Jeg ved det ikke. Altså, det er meget sjovt, for nu er jeg jo så vokset op i en adoptiv familie, og har en søster, som ikke er biologisk, som er, altså hele det her arv og miljø, hun har gået fuldstændig, altid været regelret og passet skole og alt det her. Jeg har altid været stik modsat. Slæbt hjemløse dyr med hjem. Altså, jeg havde en helt zoologisk have, og jeg var sådan en hund. Og kom i ungdomshuset, og har selv sådan opsøgt, når jeg så en hjemløs, så satte mig ned og snakkede med ham og sådan noget, altså da jeg ikke var særlig gammel. Så jeg har ikke haft sådan en vision om, at når jeg bliver stor, så skal jeg arbejde med det her, eller jeg vil gerne ud og redde verden, eller gøre noget godt for nogen. Det er ligesom bare sket automatisk. Altså jeg har dog nok opdaget det. så der er ikke nogen... Og nu er jeg selv en baggrund, både som de ting, der nu følger med, når man er adopteret og har været igennem angst og alle mulige ting. Så det er også der, man tænker sådan, okay, så er det derfor, man er ud og hjælpe dem, der står i det samme, man selv har stået i. Og mange af de unge, jeg arbejder med, de vil jo også ud at være socialpædagoger eller rusmiddelsbehandlere og den slags. Jeg har slet ikke haft det sådan. Det var rent tilfælde. Og altså, jeg gad slet ikke. Kombinationen af kompleks psykisk sygdom og teenagehormoner og pigedrama, og jeg var rigtig ærgerlig, da jeg fik det vikarjob der. Men det var så som skabt til mig. Så nogle gange så bliver man overrasket over,
hvad man faktisk kan, og det er tit, vi stræber efter et eller andet, fordi at det man trykker i, og så viser det sig, at det er noget helt andet, man faktisk evner. Ja. Har jeg ret i, at du har primært arbejdet med børn og unge, der har dobbeltdiagnoser? Det har jeg også i hvert fald. Der, hvor jeg arbejder, der har vi jo super bred målgruppe, så vi har fra 5 år til 23, hvis at de får det, der hedder ungestøtte. Og det er alt fra ADHD, autisme, men jeg har så over i den mere komplekse, det er dem, jeg bedst kan lide at arbejde med. Personlighedsforstyrrelser, skizofreni og selvmordstanker, selvmordsforsøg, rusmidler og kriminalitetstruede og sådan noget bipolar. Jeg er en af de få, der er rigtig glad for at arbejde med borderline. Og så er det jo gerne det der komorbiditet, som man kalder det. Altså, de har flere diagnoser oven i hinanden, og så er alkohol eller andre rusmidler jo en rigtig fin måde at selvmedicinere på for dem. Og det skal vi så have dem ud af. Så det er også dobbeltdiagnoser, er jeg meget glad for at arbejde med. Hvordan ser en dagligdag ud for dig? Der er vel ikke 2 dage, der er ens, kan jeg forestille mig? Nej, det er super forskelligt, og jeg er sådan en, jeg arbejder lidt specielt med dem. Jeg havde også en af mine unge med ned forbi min tatovør og hilse, fordi at hun gerne ville se, hvordan sådan noget var. Og man tør ikke at gå nogen steder hen, så kan vi gå derned og sige hej, for dem kender jeg jo, der er jo trygt for hende. Men en dagligdag, der er jeg nok ude at mødes med 2 eller 3 forskellige unge. Spiseforstyrrelse har jeg også rigtig meget af. Og så alt efter, hvad det er, vi skal, hvad det er for noget behandling, de har brug for, så tager vi ud og laver det. Men vi laver ikke sådan noget, nu skal vi sidde og kigge på hinanden og have samtaleterapi, og hvad føler du, og skrive ind i skemaer. Vi skal ud og gøre det, og så kan de jo få et angstanfald, når jeg er der, og så håndterer vi det sammen. Så har jeg nogle gange Vilma med, en lille hund, der er punkteret ved siden af. Nu er jeg i gang med noget nyt, som min chef ikke er sådan vildt begejstret over. Men jeg har lige fået 2 rotter, som at jeg også er begyndt at tage med på arbejde til nogle af de unge. Så det her med at arbejde ud af boksen. Jeg troppede op hjemme hos en fantastisk spiseforstyrret pige en gang, hvor jeg sminkede mig som missekat, fordi vi skulle lege mus med pebernødder. Og man må ikke have det rart, når man spiser ofte de her spiseforstyrrelser. Så det her med, at så prøver vi noget andet. Altså, prøv at gøre det lidt kreativt og nede på jorden, og det behøver ikke at være så kedeligt og firkantet det hele. Vi ved jo godt, det er lort, altså situationen. Når du ramt af så tung psykisk sygdom, så er det lort. Det er lort for hele familien. Det ved vi alle sammen. Det behøver vi ikke at være rundt i, så må vi prøve at få det bedste ud af det. Hvad er, man kan sige, målet altså med dem, du arbejder med? Jamen, altså det er sådan overordnet, så er vi der jo ikke for at fikse dem. Og jeg tror også, det er rigtig vigtigt, at hvis at man kommer ind i det arbejde, jeg laver, det er ret unikt, det vi laver. Fordi vi netop tager ud, hvor det sker, og vi har alle mulige baggrunde. Alle os, der er der, jeg er også rusmiddelsbehandler og kognitiv adfærdsterapeut. Men hvis man går ind i det med en vision om at fikse dem og kurere dem, så er man fejlet på forhånd, fordi de kan ikke fikses, og de skal ikke fikses. De skal lære at være i verden med de udfordringer, de nu engang har. Så er der nogle af dem, hvor vi hjælper dem til at komme videre til et bosted. Der er nogle, hvor vi hjælper dem til overgangen til voksenpsykiatrien, til når de fylder 18. Der er nogen, hvor at vi får behandlet deres angst for eksempel, og de kan gennemføre skolen. Så det er meget forskelligt, men det er bare vigtigt med tanken om, at vi skal gøre os selv undværlige så hurtigt som overhovedet muligt. Fordi vi kan ikke kurere dem, vi kan ikke... Der er den her standardkasse for, hvad for et liv man skal ud og leve, når man bliver voksen.
det er bare ikke alle, der skal det. Så skal de lære, hvor meget kan jeg være i, før jeg skal have nogle pauser, for at jeg vil kunne komme ud og måske have et deltidsjob, når de bliver voksne, eller bo i et bofællesskab, hvis man ikke kan bo alene. Så der er selvfølgelig mål fra myndighed i forhold til, hvad vi gerne skal opnå med arbejdet. Men som fagperson, så er mit mål nok noget andet. Så det er måske mere at hjælpe dem til at have den mest normale hverdag som muligt for dem, med hvad de nu end døjer med. Ja, og hjælpe dem til at anerkende sig selv, fordi at de er så forkerte. Og jo mere du bliver presset til, eller forventes, at du indgår i noget, som du ikke kan, jo mere forkert er du. Så hele det her med selvværdet. Og det er også derfor, at når jeg er sammen med mine unge, vi har det sjovt. Vi laver nogle underlige ting. Altså, det er noget mærkeligt noget. Og jeg pyntede min hund med en kæmpe sløjfe i dag for at sprede glæde, da jeg skulle ud på lukket afsnit. Og om vinteren, så kan jeg møde op i sådan en super grim 80'er-flyverdragt, fordi jeg har fundet et godt gelænder på den rute, jeg tænker, vi skal ud og gå. Så jeg så kan overraske dem, og så kan vi lave kur på gelænder-konkurrence. Og det lyder rimelig banalt, men det er det ikke, fordi det er super grænseoverskridende for mange af dem. Det her at komme ud af sin comfort zone, og det er pinligt, og jeg kan sikkert ikke, og det er kikset, og så der ligger noget angsteksponering i det, men der ligger også bare noget, altså, der ligger noget sjovt. Vi er nødt til at have det sjovt. Altså, der er så mange nederen ting i verden, ikke? Så vi er nødt til at have det skægt. Og det gør også, at der kommer en anden fortrolighed med de unge. Og også, at det ikke er så højtideligt. Også når jeg kommer ud, altså nu har jeg ret mange tatoveringer for eksempel, og får nogle gange lidt impuls-idéer. Det er et år siden, jeg synes, at jeg skulle have jeg er i 40'erne, så nu skal jeg have en øjenbrynspiercing, der bliver kæmpe inficeret. Altså, vildt dårlig idé. Men det er jeg nogle gange lidt mærkeligt, når jeg er ude med mine unge. Det tror jeg også, det gør, at de ikke føler sig så mærkelige. Det lyder mega mærkeligt at sige, men også det med, at jeg har rotter med på arbejde. Det er der mange, der siger sådan, ej, en hund er bedre. Altså, ej, en hund, det er noget andet. Det er flæskesteg og lavkage. Altså, fuldstændig fantastisk, men det kan noget forskelligt hver især. Jeg vil også have min katte med, hvis jeg kunne, men det har jeg prøvet, det lykkes ikke. Så. Hvorfor kunne du ikke have din katte med? Jamen, det er sådan en åndssvag historie, men det er fordi min ene kat, den har jeg fået, da jeg skulle hjem fra Lygtens Kro, mit yndlingssted. Et dejligt sted. Et fantastisk sted. Og jeg skulle lige ind på Circle K og have en panini med hjem, og der stod en polsk mand med den her lille kat i armene, sådan fuldstændig pakket ind i kattehår og kattemad i lommerne, og de var blevet smidt ud hjemmefra, så nu skulle de bo på gaden, og det synes jeg jo bare ikke, den der lille kat skulle. Så den fik jeg lov at få, og gik så hjem med den i armene. Og så tænkte jeg, hun skal lære at komme ud i snor, fordi så kunne jeg have hende med over til over i psykiatrien til de spiseforstyrrede, jeg har. Fordi at, de elsker også, når Vilma er med, men når man er sammen med en hund, så kan man sådan, hund, hvis du gør det, når der er en kat, så er den strøget, så der er man nødt til at være lidt mere rolig. Ligesom med rotterne. Så jeg begyndte faktisk at træne den her kat, Polly hedder hun, fordi hun er fra Polen. Og det gik rigtig fint, indtil hun stak af, så nu har hun fået sådan noget livstidskarantæne. Og må ikke komme med ud alligevel. Så der var mange gåture i Nordvest med min miskat, der så røg flux i lokummet. Men konceptet er jo det samme med rotterne, at man er nødt til at sidde stille, når de kravler rundt på en. Ellers ryger de på gulvet, det må de ikke. Hvordan reagerer de på dine rotter, når du har dem med? Jamen, det er et helt nyt koncept for mig. De har været med ude og besøge 2 unge. Og det har været kæmpe succes. Nu er der næsten venteliste. De skal med igen her i morgen. Det er også sådan arbejdspladsmæssigt. Der er jo nogen, der slet ikke kan have dem. Det er jeg stor respekt for.
Men sådan en arbejdsplads, hvor vi har så alvorligt et arbejde, og står med de her unge, der bare har frygtelige skæbner. Altså det er et rigtig hårdt arbejde, og man er ude alene i det. Det er ikke ligesom på en institution, hvor man har en marker, man lige kan kalde på, eller så vi er alene ude i det her. Så er der altså også noget til at være noget dejligt. Så det her med, at der er sådan nogen, der hedder de rotter der. Men det skaber stadig et eller andet, bare inde på arbejdspladsen, blandt kollegerne, fordi det er lidt fjollet, det er lidt skørt. Og det gør det også, når Vilma er med. Det er jo selv min chef, hun ligger sig ned på gulvet og ligger og ærer hende. Men målet er, at de skal bruges til både eksponering, måske hvis vi skal øve det her, når man skal til møder. Pulsen falder automatisk, når de sidder. Det dyr kan, at det lige får pulsen ned, man bliver mere rolig. Men jeg har ikke sådan en større plan med det. Jeg tænker, at det kommer hen ad vejen. Der er i hvert fald rift om dem, skulle jeg til at sige. Der er de populære efter alle 2 dage, jeg har haft dem med. men de unge, de er glade for det. De vil gerne have dem med. Og så må vi jo se. Ellers så kan jeg jo lave nogle rottelabyrinter eller et eller andet med de unge. Altså, så kan man bruge det. Det er nemmere at snakke om ubehagelige ting, når der foregår et eller andet mere. Og så kan det også godt være lidt kedeligt altid at gå tur. Så er det en meget god afledning til, når man skal snakke om noget svært. Hvordan, du snakker om for eksempel børn og unge, der har spiseforstyrrelser og så videre. Hvordan, men hvor lang tid er det, du har arbejdet med, der hvor du arbejder nu? Var det 9 år? I 9 år. 9 Ja. år. Hvis du selv skal sige det, hvordan opstår sådan noget som en spiseforstyrrelse? Jeg går ud fra, at det er meget fra barndom af. Det er super individuelt. Det kan være traumeudløst. Det kan være angst, der udløser det. Det kan være forbundet med noget OCD. Det kan være i forhold til at have svært med forskellige konsistenser. Det kan være efter et overgreb. Så det er rigtig forskelligt, hvad der udløser det. Men det er en rædsom sygdom. Altså det er nok noget af det værste. Fordi det er så naturligt for os. Altså vi skal jo have mad. Og jeg snakkede faktisk med nogen fra Somalia, og de forstår slet ikke konceptet, fordi det er jo logik, at man skal have mad, ellers så dør man. Så hele begrebet spiseforstyrrelse, det eksisterer slet ikke i Somalia. Så når vi så har unge fra Somalia og skal undervise både dem og deres familie i noget, der ikke findes, altså det er jo lidt ligesom, at jeg skal overbevise nogen om, at solen er blå, eller heste har 5 ben. Det giver ingen mening, fordi man skal spise, ellers så dør man. Og det er så komplekst. Altså man kan se, hvor ondt det gør på dem, det her med at skulle tage mad ind i munden. Og det er meget misforstået, og det er meget underkendt. Lidt ligesom, at det er blevet mode at sige, at vi er alle sammen ADHD. Ej, det har vi ikke, fordi at der er altså mennesker, som er invalideret fuldstændig i deres dagligdag. ADHD er ikke bare, at man sidder lidt uroligt, eller glemmer at rydde op efter sig, og sådan nogle ting. Altså det er super invaliderende. Og når du har en spiseforstyrrelse, jamen, de kan ikke bevare deres ungdomsliv, for de kan tage ikke med på caféer og den slags. Tage ikke med til fester, fordi at der er altså alkohol, det er federe. Det er vi mange, der ved og har erfaret. Så det er super invaliderende, og så er det altid, er der komorbiditetet, som det hedder, oveni, så de gerne også har angst eller depression, nogle forskellige ting oveni. Og så er der jo så nogle af dem, der ikke vil have medicin, fordi man risikerer at få større appetit af noget af det her antidepressiv. Så bliver de tykke, det vil de ikke være, fordi det må de ikke blive. Så det er super komplekst. Jeg kan godt høre det.
også blandt mine venner og så videre, man er meget hurtig til sådan at selvdiagnostisere med ADHD og Ja. you name it, ikke? Altså, hvilket jeg synes er meget trættende. Altså personligt at høre på at, som du sagde, bare man så ryster på ben, om det er min ADHD. Ja, men det ikke? er, jeg er OCD'er lige. Ja, Fordi præcis. man gerne vil have ens billeder hænger lige, og Ja. der, altså, Ja, tror jeg er en af de få, der sætter en ære i, at det sidder lidt skævt derhjemme. ja, Og det, jeg synes, det er nedladende, og vi er gået fra, at det hed Ops-klassen. Jeg kan tydeligt huske på min skole, vi hed Ops-klassen. Amadou, han lavede rigtig meget ballade, han røg i Ops-klassen, og så jordede de rundt på den skole der. Og det der, så er det de uopdragende, og det er super stigmatiserende. Og det gør også, at man kommer for sent i gang med at behandle, og det gør jo også, at de bliver så dårlige. Altså, vi har jo selvmordstruede unge på 10 år, der har været indlagt i flere måneder i psykiatrien. Det skal man ikke, når man er 10. Så der er nogle rigtig dårlige unge mennesker derude. Så når man siger, jamen, du skal bare spise, eller det her med, at du skal ud og socialisere, du skal ud og have venner, og nu er jeg selv mor til en fantastisk, super sur 16-årig dreng, der har ADHD, og familie også noget autisme, og han er 1,95 høj, han er mega høj, det har han altid været. Og han har altid fået at vide af andre, at du skulle spille noget basket, sådan en rigtig dreng. Og det er sådan, han er en forkert dreng. Han gider ikke spille bold. Altså, så hele det her, og så er det jo klart, at der kommer en masse efterreaktioner, når vi snakker om, hvad kan udløse spiseforstyrrelse, eller hvad kan udløse angst. Hvis du hele tiden får at vide, at du er forkert, fordi at du ikke lige ikke er sporty, så er du ikke en rigtig dreng. Eller godt kan lide lilla. Altså, så er du homo. Så er du 5. Altså, der er... jeg er slet ikke til den der krænkelseskultur. Jeg er absolut ikke kølingforælder. Men der er noget, der hedder almen respekt, og det er ikke alt, man behøver at sige højt. Vi kritiserer hinanden meget, og det bliver ikke taget seriøst, fordi der er samtidig også det her med, at folk bliver fornærmet over alting. Så det er sådan lidt enten eller. Når folk ser ad til mad, det er rigtig slemt. Fordi så, når der sidder nogen og tænker sådan, ej, så tør jeg ikke at spise det, når der er andre mennesker, og det er sådan nogle ting, der kan udløse. Det behøver man jo ikke. Jeg behøver ikke at sige, jums, det er lækkert, men altså det der med at være så kritisk over for andre, og stemple andre, jeg bryder mig ikke om det. Nej, jeg gør det... vi vil gerne sådan putte hinanden i forskellige bokse, føler jeg. Altså, du er det der, og du er det der, ikke? Jo, og det er jo egentlig også det, der er meget sjovt, at altså det her med, når du siger, at jeg er sådan klassisk i forhold til, okay, jeg har selv en baggrund, hvor jeg ikke har passet ind, ikke har følt, at jeg kunne identificere mig med mine fantastiske forældre, som har adopteret mig. Brugt rigtig meget tid på at tænke sådan, jeg var uønsket, før jeg overhovedet fik, altså bare var sådan en sød lille tyk baby, der blev allerede skrottet, og har så fået vendt den til, at sådan, jeg er ordentligt ønsket. Altså jeg tror nok, jeg er den mest ønskede af alle herinde, også dig, Vilma, fordi de har kæmpet for at få mig, altså, og valgt mig til, og adopteret mig, og de her ting. Det gør stadig noget ved en, og det her med, at man ikke kan spejle sig i sin familie på den samme måde. Så har jeg haft massiv angst. Jeg er enlig mor, har været det i 16 år. Har haft en rimelig vild ungdom, vil jeg nok sige. Gjort nogle ting, der ikke var så smarte, så det netop passer ind i den kasse der, så folk er sådan, så er det derfor, at du vil være pædagog. Nej, jeg gad overhovedet ikke være pædagog. Jeg vil faktisk gerne være dyrlæge. Jeg hørte ikke efter i skolen, så det kunne jeg ikke blive. Så ville jeg være socialrådgiver, eller noget i den stil der, så jeg kunne arbejde med de hjemløse, og så boede jeg lige et par år i Jylland,
Og der lå et pædagogseminar tæt på den dagpleje, min søn skulle gå i, og så tænkte jeg, så gør vi det. Overhovedet ikke gennemtænkt. Men det ryger lige ned i den kasse der, med at jeg er jo også, som jeg er, har den baggrund, så det giver jo god mening. Møder også stadig der også hos nogle af forældrene til mine unge, bliver meget overrasket over, at jeg har flere uddannelser, når de ser mig, fordi at jeg har masser af synlige tatoveringer, så det, og jeg er fra Nordvest, og det, altså jeg er jo lige i kassen på en rigtig enlig mor fra Nordvest, der godt kan lide at komme på Lygtens Kro, og det stigma der, det hænger ikke helt sammen i den lange ende. Noget af det gør, men det er det her, vi er glade for at putte folk i kasser, og så vurdere ud fra det. Ja, og det er svært at komme ud af sådan en kasse igen. Vi er jo ufattelig hurtige til at dømme folk på, altså bare på deres udseende. Før vi overhovedet har sagt et ord til personen, så har vi allerede dannet os et billede om den person, og hvordan den person er. Ja. Hvilket jeg synes er noget yderst mærkeligt noget. Og ødelægge rigtig meget, synes jeg. Ja, og i forhold til mit arbejde, der er det også den her med, at så er vi meget sådan forforstående for, hvad de unge så har behov for. Eller hvor de ender, eller hvad der skal gøres. Vi har jo også unge, der har homicidale tanker, altså tanker og forestillinger om at slå andre ihjel. Og det er et meget tungt emne, og det er jo drønfarligt, fordi at det kan jo ske, der er nogen, der gør virkelighed ud af det. Men det er også det her med, at hvis vi er utrygge og bange, og med det samme er sådan, du må ikke se de her film, fordi så får du lyst til at slå nogen ihjel, og i stedet for at prøve at forstå dem, og ligesom sætte os ind i, hvor kommer de tanker fra, hvornår de er opstået, hvad kan vi gøre ved dem, sørge for, at du kan skelne imellem, hvad der er tanker, og hvad der er virkelighed og fantasi. Det kan jeg ikke huske, hvorfor jeg kom ind på, men det er det her med at blive dømt meget ud fra ens udseende, eller en enkelt udtalelse, eller hvis man endelig tør fortælle noget, man synes, eller tænker, eller hvordan man har det, hvis du så med det samme bare bliver stemplet, så gør man det jo ikke igen. Nej. Og så bliver alting jo bare meget værre. Det er jo lidt ligesom, når børn de kommer og indrømmer, at de har smadret et eller andet. Men altså, det skal de ikke have ros for, altså fy. Men altså, det er jo stadig den her, godt du kommer og sagde det, men du får lige en straf alligevel. Ikke? Det må du ikke gøre. Jeg har set en forfærdelig masse dokumentarer om de forskellige, sådan noget som Sikringen, og Sankt Hans, og Vridsløs Lille, og you name it. men det jeg synes var særlig interessant, for eksempel med Sikringen, er, at mange af dem, der er der, ikke selv er klar over, hvad de ligesom har, og hvad de har gjort. Og de kan ikke selv forstå det seriøse i det. Nej. Er det også noget, du arbejder med? Folk, der ikke måske selv er klar over helt, hvad der sker? Ja, altså, vi har jo også unge, der er psykotiske. Og jeg vil sige især selvfølgelig de psykotiske, som så har vrangforestillinger, men også de homicidale tanker, altså de her forestillinger om at slå andre ihjel. Det her med at forstå alvoren i, når man går og siger sådan noget, hvad det gør ved andre mennesker. Hvad det gør ved andre, som ved, man har homicidale tanker, hvis at man så for sjov lige rejser sig op med en kniv i hånden. Men jo, vi har også unge, hvor at de psykotiske er i en anden verden. Og der er det jo der, vores opgave det er at støtte familien til, hvordan håndterer man det, fordi vi ikke kan kunne det. Så der ligger også det i det, at lære forældre og være forældre til et barn, der har de udfordringer. Og kunne søge hjælp de rigtige steder. På akutmodtagelsen, eller døgnvagten, eller livslinjen. Fordi det er
mange af de diagnoser, især det er de helt tunge, det er jo varige. Altså det er unge, der kommer til at være i psykiatrien mange år fremover. Ikke? Og det er jo helt vildt som forældre at stå i. Altså det er jo en verden, det er meget få, der kender til, også fordi der bliver jo lavet dokumentarer om sikringen, og der var også de indlagte piger. Men det er i voksenregi. Og vi har altså børn, der er døgnindlagt på psykiatriske afdelinger, der måske er de der 10 år, hvor forældrene de skal være medindlagt, så de får tabt arbejdsfortjeneste og er på orlov og er indlagt på et lille værelse i psykiatrien med deres barn i flere måneder. Og før jeg begyndte at arbejde med det, der vidste jeg heller ikke rigtigt, jeg har aldrig overvejet, at det eksisterede. Det gør det. Det er ret vildt. Og vildt god mor, men altså, jeg kan da godt huske, at min søn, han var yngre dengang, han stadig gad at hænge ud med mig. Efter sådan en påskeferie eller en juleferie, hvor man bare har været, nu skal vi lave juleklip og alt det der hele tiden, så trængte man også lige til en pause. Så det at være inde i noget så intenst, og se det vigtigste menneske i ens liv have det så dårligt og ikke kunne gøre noget. Ikke at kunne få sit barn til at spise, eller ikke at kunne få sit barn til at lade være med at skære i sig selv. Finde sit barn midt i et selvmordsforsøg. Altså det var helt frygteligt. Og det er også derfor, som jeg sagde før, det skal vi rumme, det skal vi håndtere, men vi er også nødt til at komme med lidt glæde ind, fordi at vi ved godt, alle sammen, det er frygteligt. Det gør vi. Men vi er nødt til også at få et eller andet livsglæde tilbage. Og det er også det, jeg hører fra forældre. Altså det der med, at jeg nogle gange er lidt skør, når jeg kommer ud, at det er ligesom om, det er lige sådan en lille pause. At der kommer en, der er lidt mærkelig, eller fortæller lidt om nogle koncerter, eller mine katte, de er jo alle unge og forældre kender jo mine katte, altså hvad jeg viser kattefilm, og jeg lige haft mine rotter i sådan en mini-badebassin med badeænder, så kunne de komme ned i det, og det er rigtig fin afledning, og også et fint samtaleemne, så at familierne derhjemme kan snakke om, hvor mærkelig jeg er med mine rotter. Altså fællestræde, det er vejen frem. Så kan de snakke lidt om det, i stedet for at sidde og ikke rigtig turde sige noget til hinanden, fordi hvis man lige får trigget et eller andet. Vilma, stikker du af? Man kan vel til en vis grad sammenligne det med sådan hospitalsklovne, som også på en måde vel, skaber glæde og humor og bare have det sjovt i en måske ikke så fed situation. Og hospitalsklovn, det er jo ikke noget, man bare kan blive. Nej, præcis. Det er jo netop noget, man skal ansøge om og uddannes i og alle de her ting, fordi når jeg går ud og sminket som en miskat eller har mine rotter med, der er jo altid en dybere faglig tanke i det. Der er jo mange overvejelser i det. Det er bare en anden måde at gøre det på. Og der er også masser, der har brug for den måde, hvor det er skemaer, man kommer ud med og laver fordel, ulempe eller alle de her ting. Jeg gør det bare på en anden måde. Og så er der jo muligheder til alle, kan man sige. Og jeg havde en forælder, sjoveste, fedeste mand ever, som sagde til mig her den anden dag, sådan, er der aldrig nogen forældre, der slår sig på dig? Og jeg sådan, det har jeg da ikke tænkt over. Det har jeg da ikke bemærket. Det er der måske, men det forsvinder ret hurtigt, når de ser, at det faktisk virker med deres børn, og børnene, de slapper af i det. Ja. Et kontroversielt spørgsmål måske. Jeg har min mening, hvis ikke du vil sige din mening, er det også fint, men refererer tilbage til den dokumentar, jeg så om sikringen, eller serie, jeg så om sikringen. Nu kan jeg ikke huske, hvornår den er fra, men på det tidspunkt, der brugte de jo elektrochokbehandling på deres
dem, der var der. Mm. Jeg har min mening, men hvad har du nogen mening om det? Altså, jeg har jo set nogle fuldstændig fantastiske resultater med unge, der har været psykotiske i så lang tid, så at de netop har været i deres egen verden. Så de så folk omkring dem, som døde, og hvor at elektrochok har virket og fået dem ud af de her psykoser. Så det er jo sidste udvej, man gør det. De er jo igennem nogle meget, meget lange forløb, hvor de har det frygteligt. Og vi har også haft nogle, hvor det er noget meget voldsomt selvskade. Slået hovedet så mange gange ind i væggen, så de ikke kunne åbne deres øjne, og så er der risiko for varige men. Altså hovedbanken er en frygtelig selvskade. Der er mange, der tænker sådan, det er bare gong. Nej, det er meget, meget frygteligt, og kan give nogle voldsomme varige men. Du kan miste synet, du kan miste førligheden, altså det er jo hjerneceller, der bliver slået ihjel hver gang. Og der har elektrochok haft en effekt. Så jeg har ikke nogen holdning til det, men jeg har en erfaring, hvor jeg har faktisk kun haft, det er meget få, jeg har haft, fordi man bruger det jo, som sagt, i yderste konsekvenser, og især på børneområdet, der er jo også mange flere medicinske muligheder til voksne, end der er til børn. Men dem, jeg har haft, der har fået det, der har det været livsvigtigt gavnligt. Jeg kan sige, grunden til det, jeg siger det måske kontroversielt, er fordi, jeg refererer tilbage til dokumentaren, at ham, en af de indlagte, som fik elektrochokbehandling, han siger selv i hvert fald, at det gør bare, at han ikke kan huske, hvad han lavede i går. Ja. Og han blev spurgt netop også, hvor mange behandlinger han har fået. Han sagde omkring 20, og så spurgte de arbejdende, han sagde, det er snarere 90, men dem kan han ikke huske. Den reaktion, synes jeg, virker lidt, altså... Men det kommer også an på, hvad der ellers er i det, og hvis det er den nye dokumentar her med der lige er... Ja, det er der seneste. Anders Agger. Ja, lige præcis. Ja, det er den, ja. Altså man kan sige, når du er på sikringen, og lige ham her, som er super spændende, og charmerende på sin helt egen facon, altså han er meget, meget syg. Og jeg mener også, de snakker om hans skizofreni, altså han havde nok heller ikke kunnet så meget uden elektrochok. Der er også meget det medicin, de får, der sløver, og som netop også påvirker hukommelsen. Så jeg tænker helt sikkert, at der er nogen, der har nogle dårlige erfaringer, og sådan er det jo med de fleste ting, også med den medicinske behandling. Der er nogen, der har gavn af det, der er nogen, der ikke har. Der er nogen, hvor at det er nok, og hvor det ikke er nok. Og så er der jo også den her med, jamen skal jeg have en tilværelse, hvor jeg sådan er sløv hele tiden, eller ikke rigtig kan mærke mig selv, eller skal jeg have en tilværelse, hvor at jeg har konstant bedst kan se mening med, at jeg ville gøre verden til et bedre sted, hvis jeg ikke var her mere. Ikke? Så det er sådan lidt paradoks. Men jeg synes, det er svært at vurdere ud fra ham, fordi at han er så syg, som han er, og så forpint af sine symptomer. Ikke? Hvad, du ved det sikkert meget bedre, end jeg gør. Hvad er forskellen på de forskellige steder, så som Sankt Hans og Fødselslille og Sikring og så videre? Jamen det er jo, altså i forhold til, om man bliver anbragt sådan nogle steder. Ja, hvorfor havner man et sted og ikke det andet sted? Jamen, nu er det jo på voksenområdet, men jeg tænker, det er afhængigt af farlighed og dom, går jeg ud fra, fordi hvis du har fået en behandlingsdom, så skal du anbringe sit behandlingsregi. Dem vi har, der er under 18, og de får en behandlingsdom, så skal de modtage behandling, så vi kan også have unge, der har en behandlingsdom, og har så tæt arbejde med det, der hedder UKN, Ungdomskriminalitetsnævnet.
Men jeg tænker, det er en vurdering alt efter, hvor farlige de er. Egentlig lidt ligesom når vores unge skal indlægges, at man anden vurderer, hvor meget er du til fare for dig selv og andre, for at vurdere, om de skal være på et lukket afsnit eller et åbent afsnit. Fordi det er der er jo sluser og dobbeltdøre på nogle af de her afsnit også, hvor at de unge er, og det er 14-15-årige, der er der også, ikke? Hvordan, jeg går ud fra, at du har set og oplevet en del med det arbejde, du nu har. Hvordan passer du på dig selv? Altså, så du ikke bliver skør selv af det? Jamen, det er irriterende spørgsmål. Altså, vi bruger jo hinanden rigtig meget inde på arbejdet. Det her med, at man har nogle kolleger, man kan snakke med. Og så er der bare tjek på det. Så står man i en situation med nogle, der er ubehagelige, så er der defusing, der bliver taget hånd om os lige med det samme. Med dygtige psykologer. Jeg tror, nu har jeg også oplært alle inde hos os, og jeg har ligesom den her, når folk er sådan, men jeg ved ikke, om jeg har gjort nok. Og jeg tror, at jeg ved, at jeg altid har gjort alt, hvad jeg overhovedet kunne. Og derfor så kan jeg godt gå hjem og sove med ro i sjælen. Fordi så kan jeg alligevel ikke gøre mere. Så hvis jeg er bekymret for en ung, jamen så ved jeg, at jeg har afdækket alt. Jeg har sørget for, at familien de er informeret om, hvor de kan søge hjælp, eller myndighed er orienteret. Det tror jeg er det bedste svar. Jeg ved det faktisk ikke helt. Og så har jeg mine dyr. Det er klassebehandling. Det hjælper altid. Det hjælper altid, og noget høj musik. Men jeg synes ikke, at jeg tager det med hjem som sådan. Det kan man ret nemt gøre, fordi at det er jo også tit nu, og det er også det, vi arbejder meget med, det der, man kalder alliance og før relationen, fordi at vi skal væk igen, så at gå ind i det, og så gøre sig til sådan det vigtigste menneske i de unges liv, så de endelig får opbygget en masse tillid, og så hej, så smutter man igen, og så står de der alene. Det er en rigtig vigtig opgave, også fordi at de kommer jo meget tæt på, de unge, og når de stopper, er det også tit sådan noget, kan vi være venner på Facebook, og må jeg ringe til dig? Og nej, den dur ikke. Jeg har haft over 100 unge igennem på min arbejdsplads, så jeg ville alligevel ikke kunne leve op til det, hvis jeg skulle have sådan løbende kontakt med dem, når de stoppede. Og det er også det her med den professionelle relation, men man kan godt være personlig og professionel. Altså det behøver ikke være distanceret. Og det tror jeg måske også, det er det, de unge, de kan mærke. Når jeg sidder og fortæller om koncerter, jeg har været til, eller altså igen om min kat, eller refererer til, hvis der er en, der er sur, og jeg siger, fedt, så er det jo næsten ligesom at være hjemme hos min egen unge, og er ordentligt sur. At det er jo personligt, uden det bliver privat. Ja. Men jeg ved ikke, hvordan jeg passer på mig selv i det. Jeg tænker, det er det her med, at vi får snakket sammen. Jeg har nogle meget, meget tætte kolleger, lige sådan en håndfuld. Og at vi kan altid tage fat i hinanden. Altså, døgnet rundt. Det må man gerne. Så vi lige kan få snakket ud om det. Fordi det er voldsomt nogle gange. Ja. Hvad ville være nogle, du nævnte før det nogle gange, at de forskellige, du arbejder med, at det først bliver opdaget, når det måske er lidt for sent eller for langt inden. Hvad så som spiseforstyrrelser eller selvmordstruede? Hvad er noget, man ville... Hvordan undgår man det? Måske som forældre, eller som bekendte, eller... Det er et stort spørgsmål. Det er et risky emne, fordi men det er jo det her med, at der er ikke ressourcer til det. Der er rigtig meget ventetid. Der er rigtig mange procedurer, der skal igennem, før man kan blive henvist til psykiatrien, for eksempel. Så skal der laves PPV'er, så skal der alle mulige vurderinger, om de overhovedet skal visiteres til at blive udredt i psykiatrien. Så er der ventetid på at komme til at blive udredt. Når de så er blevet udredt, så skal der
laves nye vurderinger i forhold til støttebehov, og lige pludselig tager det rigtig lang tid. Der er desværre for mange unge mennesker, som sidder isoleret derhjemme og har skoleværing. Og det tager for lang tid at opdage, og så også at få iværksat, fordi hvis du sidder isoleret derhjemme, så kan der altså ikke bare komme en eller anden kontaktperson og sige, nu er jeg her, kom så, nu tager vi i skole. Så er der en lang proces, vi har. Altså, der er jo også unge, hvor vi kan sidde i flere måneder ude foran deres dør, for overhovedet at få etableret kontakten. Fordi de er blevet så isoleret. Så der er for lange ventetider. Og der er for mange procedurer, man skal igennem for at få hjælp. Og nogle gange tror jeg også, der er for høje krav til, hvor dårligt man allerede skal have det, før det overhovedet bliver tænkt på at få sat noget i gang. Og så er der jo ventetid til at få det tilbud, der skal sættes i gang. Så der er ikke ressourcer nok i psykiatrien-delen. Jeg kan godt mærke, jeg tror måske, jeg er gået lidt med ideen om, at det ville være en hurtigere proces. Altså hvis en, der har det dårligt, så skal den person, der bare have hjælp med det samme. Men det er måske desværre ikke sådan, det altså, altid er. Virkeligheden er jo sådan, så der er x antal pladser på psykiatrisk skadestue for eksempel. Og man kan ikke trylle, så der skal nogen ud, før der kan komme flere ind. Det samme på botilbud. Der, hvor jeg arbejdede inde på døgnbehandlingsinstitution. Fantastisk arbejde. Fantastiske unge mennesker. Meget, meget dårlige. Og næsten dagligt havde vi selvmordsforsøg eller voldsom selvskade. Og det er et meget dygtigt behandlingssted. Men der er 8 pladser eller sådan noget. Altså, så er man jo nødt til at vente til, at der er plads. Vi kan jo ikke bare smide nogen ud og sige, der er sådan, der er lidt dårligt, så vil jeg afbryde din behandling ud med dig, og så kommer der en ny. Men det er nogle meget lange processer. Det er det. Og så er det, hvis en med autisme er konstant belastet, fordi vi har det her med, at jamen, du skal ud og gå til en aktivitet, og du skal have nogle venner. Online venner er ikke ægte venner. Og hvis du hele tiden konstant bliver overstimuleret og belastet, så er det, vi ser, at det kan udløse andre ting, såsom angst, eller OCD, eller selvskade, adfærd, eller spiseforstyrrelse. Og det bliver det jo, hvis der er for lang ventetid til at... Vi er nødt til at starte med at finde ud af, hvad problemet overhovedet er, så man ved. Altså der er også hele den her diskussion i forhold til stigmatiseringen. Hvorfor skal vi have de her diagnoser, og vi putter folk i kasser? Nej, men vi er nødt til at vide, hvad vi har med at gøre, for at vi kan have den rigtige tilgang og tage de rigtige hensyn. Også fordi, at det er noget af det, der er så vildt med den målgruppe, jeg arbejder med. Altså, hjernen er overhovedet ikke færdigudviklet. Frontallapperne, de skriger på hinanden, så alt, hvad der hedder konsekvensberegning, og det her, det er der slet ikke styr på. Så er der teenagehormonerne, en fantastisk opfindelse. Altså, det er jo guf at være i nærheden af. Så er der dumme forældre, der ikke forstår mig. Så er der hele den her trodsighed og modstand på forældrene, som nærmest altså også bare ligger i det at være teenager. Og så er der psykiatrien oveni. Og så er der kærestesorger, og så er der dumme venner fra skolen, der siger et eller andet, og så er der hele den her med at spejle sig selv i andre. Jeg må aldrig noget, og jeg får kun tøj fra Bilka, eller... Så det er jo bare en stor pærevælling, som der skal tages hånd. Altså, vi er nødt til at få sorteret i først, hvad? Hvad for noget er en doven teenager, der ikke gider at gå ned med sine flasker, og hvad for noget er en teenager, der har så meget angst, så det at skulle gå ned i et supermarked er altødelæggende. Og det er derfor, at jeg synes, vi er nødt til at have de her kasser. Ikke for at stemple nogen, men for at vi kan have den rigtige tilgang.
Der er meget stor forskel på, hvad du kan forvente. Altså, at en, der har autisme, og en, der har ADHD. Så det der med, at så skal der også til at sige, at de skal jo ikke bare skånes. Der kan godt sættes nogle krav, det skal være de rigtige krav, så det er de rigtige parametre, der kan udvikles på. Jeg kunne selv for en række år siden, da jeg var yngre, der fik jeg også givet mig selv en form for angst ved at jeg var den klassiske teenager, der sad på mit værelse 24/7 og spillede computerspil og gjorde det i mange år. Og det betød så til sidst, var jeg kunne jeg ikke snakke i telefonen med folk, jeg ikke kendte. Jeg kunne ikke åbne døren, hvis der var nogen, der kom, jeg ikke vidste, hvem var, og så videre. Og var oprigtig bange for det. Det var ikke bare, at jeg ikke havde lyst, men jeg var jo rigtig bange for det. Det fik jeg så overvundet selv, hvilket jeg er meget glad for. Men hvordan ser du flere og flere af sådan nogen som mig på det tidspunkt, fordi den kultur, gaming og så videre, og bare sidde derhjemme og nørde er mere og mere en ting, især unge fyre gør. Så møder du flere sådan nogen som mig på det tidspunkt? Jeg vil sige, efter corona, der er det helt tydeligt, at det her med at være isoleret og have angst, at den er bare bonget helt vildt ud. Det har vi virkelig kunne mærke, hvor stor en påvirkning det har haft, det her med at være isoleret. Jeg tror, der er for lidt fokus netop på den dreng, du beskriver. Vi har faktisk ret mange. Det er ikke så meget mig, der har dem. Jeg har nogle sindssygt dygtige kolleger, der arbejder med skoleværing og det her med at få de yngre isoleret tilbage i skolemiljø og sådan noget. Men der er også bare en helt ny verden i forhold til det her online univers, fordi at det er jo ægte venner. Det er jo de her online venner, og som at de sidder og spiller med, det er jo alle de tanker og problemer, som jeg vil snakke med mine veninder over en kop kaffe eller noget. Så det er jo sådan et univers, og det er sindssygt svært at få dem ud af, fordi hvorfor skal de... Hvad snakker du om? Jeg har venner. Altså, og det er trygt at være derhjemme, og det er jo den her med, at jo længere du har den her ubehandlede angst, jamen jo sværere er det at arbejde med den. Jeg har selv haft ekstremt meget angst, og selv, jeg turde ikke at tage mit skrald ud i affaldsskakten, for hvis der kom nogen ned ad trappen og så mit skrald og synes, det var klamt, hvor jeg sådan, det skrald, det er klamt. Men den her sådan helt invaliderende angst, nødt til at gå tilbage til spejlet 25 gange, før jeg skulle ud af døren for at tjekke, der ikke sad noget på mine bukser, og det er jo super irrationelt. Men det er også rigtig ægte. Det får mig lige over i hele det her med, når vi arbejder med angst eller PTSD. Vi har jo også unge med PTSD. Altså det her med, hvad der er rationelt og hvad der er irrationelt. Men jeg synes, vi har flere af dem. Men jeg synes også, det bliver meget misforstået. Netop fordi, at der er en rigtig måde at have venner på. Og jeg tænker, at hvis vi kan arbejde med sådan den isolerende adfærd, at man kan de basale ting, som at gå ned i Netto, eller tage en bus hen til sin skole, så er online venner lige så ægte venner som, hvad hedder det? Face to face, det hedder noget. IRL. I real life. In real life, ja. Ja. Vi er nødt til at tage med, hvordan verden den ændrer sig. Men vi har jo desværre masser af unge, som ikke tør gå ud af lejligheden. Og så støtter vi dem i det. Det er derfor, jeg har sådan en dejlig hund, som jeg faktisk har brugt til eksponering. Og så kan det være, at vi starter med at mødes ude på repoen på etagen nedenunder, hvor de bor.
Og så kan vi stille og roligt komme længere ned. Men det er også nemmere, når der er en hund med til at aflede. Det kan jeg godt forestille mig. Nu afleder jeg jo også mig selv. Nu ryger jeg over i et andet emne. Jeg er så en lille hund. Hvor lang tid har du haft din hund? Min hund er ikke min hund. Min hund er min tidligere kollegas hund. Hun er 9 år gammel. Hun har faktisk lige haft fødselsdag. Nå, tillykke. Lykke, Vilma. Og så sagde min kollega op. Men det gjorde Vilma ikke. Så jeg har frit lejde på hende. Hun er en del af min familie. Hun er også med hjemme hos mine forældre. Min far, han griller Vilmas egne bøffer og pøller, når vi er derhjemme. Hun får dem skåret meget sirligt ud. Så det er en, jeg har stjålet fra min veninde og kolleger der. Og jeg er hende med cirka en gang om ugen. Hun er guld værd. Det er hun. Jeg har kun lige mødt hende kort, men hun er skøn. Ja. Hun er ikke så glad for min katte. Eller hun er måske for glad for min katte. Og jeg har hende med til møder. Det er jo det fede nu, der er kommet det nye her Barnets Lov, hvor at der er fokus på at inddrage familie og barnet mere, i stedet for at vi som voksne og fagpersoner kommer med en dagsorden. Nu skal du høre, hvad du har brug for. Så har den unge faktisk mulighed for at lave dagsordenen. Så de unge er meget mere inddraget i deres eget liv, deres egne ønsker for fremtiden. Det kan være ret overvældende med de her møder, fordi så sidder jeg der, så sidder der en ungerådgiver, så sidder forældrene der, den unge, og måske en skole, og alle de her ting. Og så tager jeg Vilma med. Og vi har også mulighed for at holde møderne andre steder. Det kan være en park, eller... Jeg har haft et møde på Lygtens Kro. Der kunne jeg også have Vilma med. Så der er også muligheder, altså det her med at tænke ud af boksen, så vi kan have de unge med. Det er trods alt deres liv. Og vi voksne, vi er så kloge. Ja, Vilma. Vi har så mange idéer og forestillinger om, hvad den unge vil. Det har vi som forældre også på vores børns vegne, hvad de bør, og hvad der vil være bedst for dem. Og der er jo bare en rigtig stor procentdel, vi ikke ved om vores børns liv. Så det er rigtig vigtigt, at de kommer på banen på de vilkår, de nogle gange kan. Så de har noget ejerskab. Ingen forandring uden ejerskab. Hvordan, jeg siger tit, at hvis ikke det var fordi jeg lavede film, så ville jeg helt klart arbejde i psykiatrien, eller noget som det. Hvordan, hvor ville man starte henne, hvis man gerne ville arbejde med? Jamen, altså, jeg brugte jo ret lang tid på at komme ind for specialområdet. Jeg arbejdede med tøj. En åndssvag tøjbutik. Og så var jeg frivillig ved siden af med hjemløse, så jeg sad og solgte dyre pelse og sådan noget, og så gik jeg hen og lavede mad til de hjemløse bagefter. Jeg synes, det var svært at komme ind, men jeg tror, lige nu så er der rigtig mange jobopslag, og det er det her med at tage en uddannelse, og så søge noget vikar. Altså lad være med at være kredsen, fordi det er vejen derhen til. Man er nødt til at have noget... Du kan ikke læse dig til det, vi laver. Så min holdning er jo, at du kan have rigtig mange uddannelser lige i rap, og have læst alt muligt, men du kan ikke læse dig til at forstå det, de unge står i, eller hvis det er voksne. Man er nødt til at få sådan noget erfaring, og det er nogle gange med nogle vikarjobs, eller selvom man ikke lige tænkte, at det var autist, der var ens målgruppe, jamen, altså, få noget indsigt. Og så blev man jo nogle gange overrasket, ligesom jeg gjorde, over at det var det her, jeg skulle arbejde med. Men jeg vil sige, når man så får en fod indenfor, så er ydmyghed det aller vigtigste værktøj.
når man kommer ud til en familie, der har sådan holdt hovedet oven vande, og måske ikke sådan, gjort det allermest hensigtsmæssigt, eller sådan sat grænser. Nu skal du afsted i skole, fordi at det hele er så tilspidset, og deres barn har det så dårligt, og måske selvskader, og hvor de bare har været i alarmberedskab flere år, nogle af dem. Og der så kommer en eller anden pædagog og siger, I skal bare gøre sådan her. Altså, det at stå i så belastede situationer, og så bare skulle have blind tillid til en eller anden, der vælter ind ad døren, og har alle svar på alting. Det tænker jeg må være super provokerende. Og meget lidt anerkendende af, hvad de har stået i så lang tid. Så nysgerrighed og ydmyghed. Det er vejen frem. Hvordan, lige kort tilbage til sådan noget som spiseforstyrrelse. Hvordan, jeg tror, jeg på lang tid på at forstå sådan helt konkret, hvordan, og det er godt nok, det er svært for mig at forstå, med ikke så meget det, der ikke vil spise, men hvordan man kigger sig selv i spejlet, og for sådan en som os to er jo på grænsen af at dø, fordi de er så tynde, som de er, men de ser noget andet. De ser, men nogle af dem. Ja, nogle af dem gør vel. Altså, men jeg prøver at forstå, hvordan. Ja, forstår du lidt, hvad jeg fisker efter? Det er ret vildt, for vi har jo nogen, hvor når de har det her forvrængede kropsbillede, hvor at man så tager et stykke snor og siger, jeg vil gerne have, at du klipper snoren så langt, som du tror, din omkreds er. Ja. Og så kan det være en snor på 1,5 meter. Ja. Og det er sådan, de ser sig selv. Det er den forestilling, de har om sig selv. Jeg tror ikke, man behøver at forstå det. Jeg forstår det heller ikke helt. Men man er nødt til at anerkende, at det er deres virkelighed, og så arbejde ud fra den. Det, der er udfordringen ved spiseforstyrrelse, det er, at når de er underernærede, så ryger der fedt fra hjernen. Og når du ikke har fedt nok i hjernen, så er du ikke modtagelig over for terapi. Det kan ramme hukommelsen. Der var for nogle år siden en debat om det her med utilfredsheden med, at når børnene var indlagt med spiseforstyrrelse, så fik de ikke terapi. Der blev bare sagt, spis. Og ja, fordi før at du får noget fedt på hjernen, er du ikke modtagelig over for terapi. Noget af det, der er så hårdt ved at skulle arbejde med de her spiseforstyrrede, det er, at det er jo også det, vi sidder og siger. Så nu har jeg startet tiden, så du skal tage din gaffel i hånden, og så skal du tage den første bid. Stik gaflen ned i din frikadelle, og så tager du den bid. Og så sidder de jo og er. Altså det svarer jo til, at jeg siger til dig, din gaffel er lavet af lava, tag den lige op i hånden. Altså det er jo ikke bare fordi, de er sådan, jeg gider ikke, jeg vil være tynd. Det er jo så ubehageligt, det de skal gennemgå. Og det er der, man godt kan have lyst til at sige, hvis du bare spiser halvdelen. Men nej, fordi så vinder spiseforstyrrelsen. Vi ser spiseforstyrrelsen som sådan en tredje part. Det er den, der tager overtaget. Det er den, der hele tiden vil vinde. Så man sidder egentlig og føler, at man gør lidt skade på dem. Men det gør vi ikke. Det er den måde, vi hjælper dem på. Og der tænker jeg også som forældre, at det må være helt frygteligt at sidde over for sit grædende barn og sige, spis, du skal. Og hvis du ikke har gjort det inden for tiden, så fjerner jeg måltidet. Altså. Men det er det, der er behandlingen, og det er uforståeligt. Man har lyst til bare, det siger jeg også til dem, jeg har lyst til bare at lave sådan en kraverusker og sige, spis. Men jeg ved godt, du har det sindssygt dårligt nu, men du skal. Værsgo. Jeg har slet ikke tænkt over, at mangel på fedt på hjernen kan altså når man har sådan en pige, som hendes organer er ved at lukke ned, og hendes nervesystem ikke fungerer længere, hun er måske slet ikke modtagelig over for
for hjernen visse kan former slet for ikke tage det terapi. ind. Nej. Nej. Og det er jo også noget af det, vi kan se, når at vores unge siger sådan, at jeg har spist og alt sådan noget der. Men når vi begynder at kunne mærke, jamen du kan jo ikke huske noget, eller du er trættere, eller kan virke lidt forvirret. Altså det er sådan noget, der også slår ud på, når der ikke er fedt nok på hjernen. Ja, det er jo super interessant. Ja. Det har jeg slet ikke tænkt over. Og meget komplekst, og der er jo også hårtabet. Og det er jo også det her med forfængeligheden, som man nogle gange kan gå ind og arbejde med, fordi at du får tyndere hår og taber håret, men får til gengæld meget mere hår på kroppen. Og det er bare de færreste, især teenagepiger, der har lyst til at have lange, mørke hår på kroppen. Og det er ikke sikkert, at de forsvinder igen. For nogen, der forsvinder de igen, hvis du får en sund vægt. Nu risikerer jeg ikke at kunne få børn, når du har været undervægtig i så lang tid, fordi det stopper hele processen, menstruationen forsvinder. Så der er rigtig mange konsekvenser. Men når du er så ung, og din hjerne ikke er færdigudviklet, og deri også konsekvensberegningen, så er der bare ikke særlig meget værdi i at sige sådan, du risikerer ikke at kunne få børn om 15 år. Altså, de kan overhovedet ikke forholde sig til. Fordi de ikke kan være i sig selv. Der er jo også i forhold til dem, der har bulimi, altså deres tænder bliver ødelagt. Du risikerer at ætse hele spiserøret. Meget voldsomme konsekvenser, der kan være ved det. Hvordan kan det være, at man får mere hår på andre steder end hovedet? For at beskytte organerne. No, Ligesom en lille bitte fugleunge med duen. Så for at holde kroppen varm. En forsvarsmekanisme. Ja, og det er altså ikke... der er nogen, der får nogle rigtig lange, mørke hår, altså sådan helt pelsagtigt. Ja. Så det er jo konsekvenser, som at der kan måske først ses nogle år frem, at det påvirker nyrer, det påvirker lever, altså det påvirker alle organerne, og det er jo ikke det hele, der bare fikser sig selv igen. Så du kan risikere at komme over dit spiseforstyrrelse, og så stadig have nogle varige men. Det er vel en kæmpe kædereaktion af ting, der sker. Ja. Der er vel næsten ikke noget, der ikke bliver pårørt af det, vel, stort set. Nej. Ja. Det er der ikke. Altså netop, og det er også den, vi tit kan, som jeg sagde, ramme på, altså det her med håret. Ikke? Det falder af, for at dele ressourcerne ud, for at kunne beskytte hele kroppen. Ser du dig selv arbejde med det her nu, så længe du kan, eller ser du dig andre steder også? Nej, nu kender jeg min chef rigtig godt, fordi vi har arbejdet sammen i så mange år, og været igennem hele den her proces med at starte det op, og udvikle nye idéer og nye procedurer. Vi er gået fra, vi var 4 eller sådan noget, til nu er vi 60 eller sådan noget ansat. Og jeg har fået nogle møgfald på hende en gang imellem, og jeg har også sagt sådan, nu gider jeg ikke at være her mere, jeg siger op og sådan noget, men jeg kan ikke. Jeg kan ikke lade være med at lave det, jeg laver. Det kan jeg ikke. Jeg kan slet ikke se mig selv være et andet sted. Den tillid, de viser os, både forældrene og de unge, det er jo, altså det var en ære at få lov, og også fordi vi kommer jo hjem i deres private hjem. Det kan ikke blive mere intenst og intimt. Altså vi sidder jo i deres stuer. Jeg har været med til morgenfødselsdage, og der er jo nogen, vi kommer hos hver dag. Jeg kan slet ikke overskue, hvis jeg skulle lukke nogen ind i mit hjem hver eneste dag. Altså, jeg er ikke typen, der, hvis folk de kommer uanmeldt, så bliver de ikke lukket ind. Altså, så, bare det at skulle have mit hjem klar til, at der kunne komme folk hver dag, så grænseoverskridende. Så vi kommer ind i familierne. Og det giver en helt unik måde, at man kan arbejde med dem på, end de andre tilbud, der er til de her familier. Så jeg tror, jeg bliver sådan rigtig gammel, garvet
på min arbejdsplads, med, så kan det være, at jeg får en høne eller noget andet dyr, jeg også skal slæbe med. Men det er jo ikke et job, der ikke er brug for. Og der kommer, nu er der meget fokus på spiseforstyrrelsen af ARFID, der er kommet frem. Så det er det her med, at der kommer også nye tendenser, der kommer nye behandlingsmuligheder, og så har jeg så unik en arbejdsplads, så jeg kan få lov at være min person i mit arbejde. Det her med at arbejde på en skæv måde og gøre tingene lidt anderledes, gør det lidt skørt, at det ikke behøver at være så alvorligt. Jeg lavede engang rullefald ud af en sportsmasters, fordi jeg var inde med en skøn ung pige, som begyndte at få et angstanfald, fordi hun havde gjort sådan, juhu, og så folk kigger på mig, og så bare hurtig afledning, så lavede jeg sådan en kæmpe snublefald og trillede rundt på gulvet, så alle kiggede på mig. Det kan jeg på mit arbejde. Det er det fedeste. Og det hjælper. Så, jeg bliver hængende. Det er vel ikke alle, som måske er egnet til dit arbejde, eller hvad tænker du? Eller kan alle træde ind i det felt? Man skal vel være lidt en person, eller så hvad du mener, for at kunne gøre det, som du gør? Jamen, jeg tror ikke, at der er nogen, der gør, som jeg gør, fordi at, men jeg gør heller ikke, altså der er også rigtig mange kolleger, der gør ting, jeg umuligt ville kunne gøre. Så det er ikke alle, der vil kunne komme ind og gøre tingene på den måde, jeg gør det på. Men det er heller ikke det, der er behov for. Og der er jo netop brug for det her med, at vi er så bred en personalegruppe inden for det her felt, fordi der er så forskellige behov. Altså der er nogen, der har brug for det her fuldstændig gennemstruktureret forberedelse, alting. Jeg forbereder mig aldrig. Så jeg kan godt sige til min chef, det ved hun også godt. Men det her med, at du skal have, eftersom vi står alene, og eftersom at vi har nogle rigtig, rigtig forpinte unge mennesker, så skal du selvfølgelig have en vis robusthed, hvis du skal kunne holde ud og være i det. Fordi det kan være rigtig hårdt nogle gange. Så nej, alle kan ikke have det job, jeg har. Men man skal ikke være en helt specifik profil, fordi så er det, vi igen bare laver samlebåndsbehandling, og det er det, der absolut ikke er brug for. Der er brug for den her differentieret tilgang, og hvis man så synes, at jeg er for stor en mundfuld, så er der jo mulighed for at lave et skift eller et ommatch til en, der måske er lidt mere rolig eller dygtigere til at arbejde struktureret. Eller så, men man skal nok være en bestemt ballast for at kunne arbejde med det. Og se unge, uskyldige mennesker have det så dårligt, men også når de træffer de dårligste valg. Altså, og man bare sådan, nej, men vi kan jo ikke bestemme over dem, og så må vi hjælpe dem til at gøre sådan nogle bedre erfaringer og træffe nogle mere hensigtsmæssige beslutninger, og kommer vi jo også tit ind, altså, og får lov til at sige nogle ting, som deres forældre aldrig kunne slippe afsted med at sige. Og jeg har unge, der tatoverer sig selv, altså, der er jeg jo en fuldstændig unik magt til at sige, okay, hvor er det dumt. Altså, det gør du ikke igen. Ikke før du er blevet 18. Så gør jeg mokka, og så hører de efter, ikke? Men jeg er jo også udenfor, så der er ikke den der følelsesmæssige relation. Og det giver forældrene en pause også, og dermed et overskud til at kunne være der på en anden måde for deres børn. Jeg er glad for at høre, at det er så, forstå mig ret, legende, måske, at det ikke er, at man sidder over for hinanden og holder hinanden i hånden og snakker om dine problemer nødvendigvis. Ja, fordi de tilbud er der jo også. Ja. Jeg kommer bare ikke til at gøre det. Nej, men jeg kan godt forestille mig, at din metode, det du arbejder med, fungerer noget bedre, end at sidde og have en dyb samtale.
I hvert fald er mine unge glade for det. Ja. Og så tager vi det lidt hen ad vejen, og så er det også bare lidt mindre slemt at åbne op om de ting, der er svære, når man godt kan aflede lidt imens, og så går man der, og så bliver jeg lige afledt. Ej gud, det blad, det ligner en støvle. Nå, hvad sagde du? Og så snakker vi videre. Altså det her med, vi er i det, men vi er ikke sådan, vi skal ikke sovses ind i det og skrive alle vores følelser ned. Jeg kan i hvert fald ikke finde ud af at gøre det på den måde. Der kan vel også være noget i, at ved jeg selv, at selvfølgelig det kan være rart og godt at snakke om det, men jeg føler også, at der kan også gå for meget snak i det nogle gange. Mm. Altså man bare egentlig sidder bare og snakker, og ligesom minder sig selv om, hvor dårligt man har det, og men egentlig ikke kommer videre derfra. Altså kan jeg godt føle lidt nogle gange. Man kan godt dyrke det, og Ja, det er også, det. Ja, det er også derfor, jeg har det der med, at ja, det er lort. Vi ved det alle sammen. Det er sindssygt hårdt, det I sidder i. Så, nu har vi sagt det højt. Skal vi spille Kalaha? Eller prøv lige at se, hvad min kat gjorde i går. Fordi vi ved det godt. Vi skal ikke dyrke det. Og så tror jeg også, at den effekt, det har, at hvis du sidder og... Hvis vi skal arbejde med angst og angsteksponering, så kan vi godt sidde og lave en plan for, hvad skal du gøre, når du får angst, og hvad føler du, og hvad sker der i hovedet og i kroppen og alt det her. Men hvis at de så på egne ben skal ud og udføre det, så er det bare, altså, så når vi ikke langt. Og det er der, at alle de ting, man sidder og laver i de her skemaer, når vi snakker om følelser og alt sådan noget, gør vi løbende, mens vi gør det. Så når vi er ude at tage metroen og øve og være i den, altså så kan man løbende lige tjekke ind. Okay, nu der var en, der lige gokkede ind i dig. Hvad skete der? Skete der noget i mausen, eller fik du nogle reaktioner? Nå, okay. Og så videre. Så man ikke bare sådan skal sådan frontalangribe det, men at det netop er sådan lidt på sidelinjen. Ja. Sådan tror jeg selv, jeg gerne vil behandles. Enig. Ja. Enig. Bestemt. Er der noget, vi ikke har været inde på, du godt kunne tænke dig at snakke om, eller nævne, eller fortælle, eller hvad som helst? Nej, mindre stigma og forståelse. Ja. Også når man brokker sig over hinanden ude i samfundet. Siger, hvor vigtigt er det, og så skal du lige først i bussen. Du kunne godt lade en anden komme ind i bussen. Ej, det kan faktisk være, det er en, der er i gang med at gøre noget, de har det rigtig svært med. Og så må man ikke sige bare. Du skal bare sætte dig ind i bussen, eller du skal bare spise din mad. Er det ikke bare? Der er ikke noget, der er bare for nogle mennesker. Folk, der er bange for hunden, de gider heller ikke. De skal heller ikke bare lige klappe hende den farlige her. Jamen, så vil jeg da bare sige tusind tak, fordi du ville dele. Det var en fornøjelse. Det var virkelig spændende at høre om. Det kan være, at vi kan lave en part 2 på et andet tidspunkt, hvis jeg kommer på flere spørgsmål. Hvis jeg bliver mere spændende. Du var super spændende. Det var virkelig interessant at høre. Og tak til Vilma. Det er godt arbejde, Vilma.